rigtig eventyr. Flyve over land og skov. Hvis jeg vil give den lov. Jeg er klar. Go! Okay, så i vores kontrolbesøg, så startede vi allerførst med at fylde 3 balloner op med helium, og derefter bandt dem sammen til en vandflaske, hvor vi har regnet ud, at den skulle fyldes op med 233,3 gram vand. I hvert fald så totalvægten ville blive det. Desværre mislykkedes forsøget, da vi havde regnet med forkerte ballonstørrelser i kontrolbesøget. Men heldigvis så lærte vi af vores kontrolbesøg, og så bagefter i det rigtige besøg startede vi bare med en tom vandflaske, og derfra fyldte vand op, indtil heliumballonerne ikke kunne løfte længere. I kontrolforsøget brugte vi også balloner med en 15 cm diameter, modsat til det rigtige forsøg, hvor vi brugte 30 cm balloner. Jeg vil have en stor ballon, en af dem med sjov facon, en med hat og næse på, og den skal være blå. Den skal være flot og dyr, være et rigtigt eventyr, flyve over land og skov, hvis jeg vil give den lov. Midt i Tivoli står der en hyggelig mand, han sælger alle de balloner, som han kan. Der er gule og grønne og store og små, jeg ville ønske, jeg kunne få den. Okay, så efter vi pustede ballonerne op, har vi bundet dem fast med en snor og bundet snoren fast til flasken. Og vi prøvede allerførst med en vægt på omkring 300 gram. Men da det mislykkedes, begyndte vi at hælde vand ud af flasken, og som I kan se, kan ballonerne løfte en tom flaske på 42,87 gram, inkluderet med ballonens vægt og snorens vægt. Okay, så har vi udregnet en vægt ud fra forsøget. Så tog vi de 70.000, divideret med 42,9, som ballonen kunne løfte, og gange med 6. Derefter fandt vi så ud af, at så bruge 9.790,20 to balloner for at løfte en person på 70 kg. Og hver ballon har så en diameter på 30 cm. Og den skal være blå. Vi mener, at vi har bevist vores myte. Vi har ikke brugt noget menneske i vores forsøg, fordi ellers ville vi være nødt til at bruge alt for mange balloner, alt for mange til, at vi kunne skaffe dem. Og vi har i stedet brugt en mindre vægt, nemlig en vandflaske. Og igennem vores forsøg har vi bevist, at helium er lettere end luft, da det stiger opad i luften, og at det er i stand til at løfte andre genstande op også. Og desværre havde vi 2 fejlkilder i vores forsøg. Nemlig den første, det var, at vi regnede med balloner af en anden størrelse, end vi brugte. Nemlig vi regnede ud med 1,5 meters balloner i diameter i stedet for de 15 cm balloner, som vi brugte i vores forsøg. Og det var man kan sige en lille grov fejl, men ja, bagefter så lavede vi det om, altså at vi brugte de samme størrelse balloner både i vores udregninger og i forsøgene. Og vi havde også en anden fejlkilde, og det var, at vi i det første forsøg ikke indberegnede selve ballonens og snorens vægt, altså snoren, som vi brugte til at binde ballonen fast i flasken.